smukke russer. I dag har jeg endnu en episode af min Stille Luna Let's Play. Og jeg ved godt, det har været, det har gået noget tid siden, at jeg har uploadet sådan en episode her. Men ja, nu gør jeg det endelig. I sidste episode havde Stille Luna og Grace faktisk fået deres første kys, hvilket var sådan lidt uventet, fordi at vi fik en besked. Her står Grace, de står lige derovre. Stella Luna fik en besked fra Grace om, at hun var forelsket. Og ja, og så kom vi så herover, og så ja, fik de deres første kys. Og i den her episode tænker jeg, at vi skal have mere fokus på at sådan tjene nogle penge. Fordi at Ariana, hun sover altså stadig i sådan en lille, hvad hedder det, sammenklappelig seng midt i det hele i huset. Så ja, vi skal altså sådan, vi har pænt meget brug for nogle flere penge. Og så vil jeg også lige sige, inden vi går i gang, at jeg, da jeg kom ind her i mit spil, så fik jeg en besked om, at der var et mod, der var for gammelt, og så fandt jeg så ud af, at det var Slice of Life mod, hvilket er det mod, som, er sådan, som gør alt det der. Med, for, det var også det mod, der gjorde, at Grace, hun ligesom sådan, hun, at Simmer ligesom kan ringe til en og sige ting, for eksempel ligesom Grace gjorde med Stille Luna, men det har jeg simpelthen blevet nødt til at tage ud af spillet. Indtil det bliver opdateret, fordi spillet skulle opdatere her for nogle dage siden, og, eller for en uge siden, eller sådan noget, jeg kan ikke huske, hvornår det var. Og så, så var der jo flere mods, der blev for gamle. Så det vil jeg bare lige sige, at det har jeg ikke i mit spil i dag. Men ja, lad os bare komme i gang. Ja, det er herovre ved, jeg kan ikke rigtig huske, hvad det hedder, et eller andet salongen. Og Ariana, hun er virkelig, virkelig træt. Men jeg føler, hvorfor står Stille Luna her? Bare lad som om, at Stella Luna står derovre, fordi det gør hun egentlig. Det er bare, når man åbner spillet igen, så flytter de sig rundt og sådan noget med jer. Jeg tænker, at vi skal hjem. Jeg tænker, at Stella Luna, hun vil nok gerne blive her, men jeg føler, hun er inspireret. Og hun er faktisk også flyttende. Lad os lige se, fordi jeg vil rigtig gerne have, at Daryl og hende kommer sammen, men han er her ikke lige nu. Han er vist stresset. Så jeg tænker bare, at vi tager hjem. Fordi Daryl, han er her ikke. Jeg tænker, Ariana, hun skal tage hjem. Og det tænker jeg også, at Luna skal gøre. Så ja, så vender jeg bare lige tilbage, når vi er kommet tilbage hjem igen. Okidoki, nu er vi så kommet tilbage. Og så tænker jeg egentlig bare, at de skal i seng. Jeg tænker, når hun har rigtig mange, hun har rigtig, rigtig mange, en simpelion. Okay, det kan vi synes, det er klart det her, mand. Okay, nu skal jeg lige finde ud af. Stella Luna kan, det ved jeg ikke. Er der nogle ting herude, der skal høstes? Okay, de skal nok bare direkte i seng. Jeg tænker, Stella Luna, hun kan gå ovenpå her. Og hun sove der. Og Ariana, hun bliver nødt til lige at gå på toilettet. Så kan hun også bare gå i seng. Og så ved jeg ikke lige. Det er virkelig lidt emsigt. Okay, vi har et maleri i gang. Ja, okay. Så vender jeg vel bare tilbage i morgen tidlig. Okay, så nu er det den næste morgen, klokken er 8:10, og så vågner Stille Luna lige op. Hun er rigtig glad, og så er det også kærlighedsdag. Jeg tænker, Stille Luna elsker den tradition. What? No. Men jeg ved ikke helt om, fordi jeg ved ikke om de skal på date i dag. Det kunne godt være. Men i hvert fald så tænker jeg, at Ariana, hun måske er lidt ked af det, fordi at hun ikke har nogen date og sådan noget. Men jeg tænker ikke, at vi ligesom har tid til at lave alt muligt, når vi har så lidt penge her. Måske kan Ariana gøre det, og så kan Stella Luna være sammen med Grace, selvom det vil være sådan lidt tarveligt. Men altså sådan, det kan jeg ikke rigtig godt udværke. Ja, hvad har de i køleskabet? Okay, vi laver bare noget. Vi har ikke penge til at lave mad. Jeg ved hvad. Hun tager lige et brusebad. Tager et hurtigt brusebad. Og så kan hun lige gå op og tage noget. Jeg tænker bare, hun skal tage noget yoghurt. Okay. Og så tænker jeg også, at Ariana, hun lige skal op. Så kan hun lige tage noget. Så kan hun bare tage, det ved ikke, noget cornflakes. I don't know. Hun skal på arbejde. Ved du hvad, du har ikke lige tid til at spise. Oh my god, Starkles. Hvad er det? Lille bolig. Nå.
Det er sådan lidt synd for hende, hun ikke får spist noget. Men ja. Så tænker jeg bare, at... Hej, jeg har hørt, du er blevet venner med Grace og Nancy. Hun er sej. Ja, okay. Og ja, og hvis I undrer jer over, hvorfor... Hvorfor, hvad hedder det nu, at hun så anderledes ud. Det var fordi, at jeg har givet dem en makeover. Den video kan jeg lige linke op i kortet. Så jeg, nu ser Daryl, Emilia, Minerva og... Ja, alle dem anderledes ud. Så ja, så passer de alle sammen lidt bedre ind. Ja, jeg tænker bare, at jeg vender tilbage, når Ariana hun ligesom kommer tilbage fra arbejde og sådan noget. Og så tænker jeg bare, at Stella Luna hun lige skal ordne haven lidt. Oh my god, nu er Ariana kommet hjem, og så er hun blevet forfremmet til kasseassistent. Hun tjener nu 7 millioner mere i timen og får 40 i timen, og hun har også fået en bonus. Hendes næste vagt begynder lørdag kl. 9, så hun skal fra 9 til 13, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag. Åh, okay. Og ja, så har jeg også lige købt nogle forårsplanter. Og så har jeg fået 3 krokusblomster. Fordi at jeg har nemlig tænkt mig om, og så har jeg tænkt, jeg har jo snakket om, at de skal åbne en butik. Og så tænkte jeg, at så kunne vi sælge Arianas malerier, og så kunne Stella Luna lave sådan nogle blomster, arrangements. Altså, hvor hun simpelthen putter sådan en blomst ned i en krukke og laver sådan noget. Og så tænkte jeg, at hvis jeg skulle have nogle blomster og sådan noget. Men jeg havde ikke bare lyst til at købe en blomsterpakke, for så kunne jeg jo ikke vide, om de ville have det godt i den her årstid forår. Men jeg var heldig at få sådan en nogenlunde pæn blomst. Men ja, jeg tænker, hvor Ariana kommer tilbage, lad os lige se, hvad hun har brug for. Hun er ikke rigtig, hendes behov er ret gode. Hun kan lige skifte tøj. Hun kan bare skifte... Det er ikke det her outfit, og så kan hun lige maile videre her, og vi har fået en del penge. Og jeg høstede også sådan 60 persilleplanter, og det var sådan lidt, what? Ja, så skal Stella Luna lige have noget at spise. Vi har taget et selfie, kan jeg se. Stella Luna og, hvis den lige gider dreje, nu driller min mus igen. Så tænker jeg, at det skal vi hænge op her. Hvor kan vi hænge det? Jeg tænker, vi kan måske... Er det ikke noget nyt med, at man kan sådan sætte det her? Nej, okay, det er nok et mod. Okay, lad os se, hvad for et... Normal. Fremragende. Okay, det var da meget godt, jeg lige fik taget det, der var sådan fremragende. Men det er da også meget pænt, synes jeg. Så lad os... sætte det selv på Plopsy. Tilføj ramme. Lystræ. Sådan der, det er fint. Sådan. Det er meget nuttet. Hvorfor har hun et glas vand i sin inventarliste? Sådan. Men jeg tænker, hun kan måske lige om, når hun lige har spist, kan hun invitere Grace over. Og den der school cereal sauce, noget sådan. Okay, goodie. Og så vil jeg ikke lige være Ariane. Ja, vi tager den. Hej, vil du gå på date med mig på natklub kl. 13.42? Nej tak, men jeg havde nogle andre planer. Kunne måske komme herover, hva'? Og nu får hun en opkald. Ukendt nummer. Kan du sejle kano? Hallo, hvem er det? Haha, du er lige blevet narret. Okay, så det er telefonfisen. Godt nok langt telefonfisen lidt. Hvad kan du så ikke hende? Yay! Ej, og så hun lidt vred. Men ja... Oh my god, yes! Oh my god, det er ret meget frisk. Okay. 188, det er ret godt. Så får vi nogle flere penge. Landskabsmaleri. Lad os lave sådan et. Men ja, jeg tænker, jeg skal lige købe sådan et flower arranging board til Stella Luna. Så kan hun ligesom bruge det. Og så må vi bare, jeg ved ikke, altså man kan jo godt tjene lidt penge på. Altså hvis man har blomsterne allerede, så kan man, så skal man ikke betale noget for at gå i gang med at lave det der arrangement. Blomsterdekorationsbord, det hedder. Men så skal man ikke betale penge for det. Men hvis man ikke har dem, så skal man bare betale lidt penge. Men jeg tror godt, det kan betale sig at betale de penge der. Jeg tænker, køber det lige her, så vi kaster det egentlig. 250, okay, det er ikke voldsomt.
Så sletter jeg lige det her, og så får vi også nogle penge på det. Og så sætter jeg det bare derude foran på terrassen. Okay, så kan du lige gå ud her og prøve. Nå nej, vel at Grace, hun skulle over. Hun skulle komme over. Måske kan hun komme over overnat, I don't know. Alle. Lad os lige se. Hvad koster mindst? Bare fordi, når man starter ud, er det jo en god idé at tage det, der koster. Okay, 1000 fryd. Okay, det er ikke nogen særlig dyre blomster, det der heller. Okay, vi tager bare den allerførste. Og så lad os se, om... fordi nogen får højere færdighed, er det nemlig sådan... giver det mega mange penge. Men ja, jeg vender lige tilbage, når der er gået noget tid. Og så... Ariana kan nu lave popkunst, der kommer lav færdighed. Og ja, og Stella Luna er også kommet op i havebrugsfærdigheden. Op i niveau 4. Det er ret højt. Oh my god, hun er så nuttet. Hun står bare sådan lidt... Okay. Svigt mig ikke, blomster. Fordi det er sådan lidt... De der blomster matcher synes til hendes hårfarve. Det synes så cute. Man kan godt se, at hun er ny til det. Okidoki, nu er klokken sådan 5. Og Stella Luna har lavet sådan 2-3. Jeg tror, men det her det er måske hendes tredje eller fjerde blomsterdekoration. Og Ariana har også lavet en del malerier. Ja, så Ariana skal bare lige tage på toilettet. Men ja, nu tænker jeg lige, at hun skal stoppe med det, hun laver der. Og så skal hun... nej. Så skal hun lige gøre noget mad klar. Jeg tænker lige, hun skal... krydderifestivalen. Måske kunne det være en god idé at tage derhen. Ja, det kunne godt være, at vi skulle tage derhen. Ja, lad os gøre det. Så skal hun lige tage noget tøj på. Noget flot tøj på. Jeg ved ikke. Lad os lige se. Hvor kunne hun tage... Det er nogenlunde varmt. Så tænker jeg vel godt, hun kan tage... den her på. Det her tøj på. Og Ariana... Ej ja, det er rigtig, rigtig pænt. Oh my god. Det er virkelig nuttet, det her. Så kan hun, så kan Ariana lige tage... lad os lige se. Oh my god, det her outfit er faktisk ret pænt. Hun kan også tage det der på. Okay, hun... Ariana, hun tager det her på. Og det er lidt sjovt, så står hun foran spejlet. Og jeg synes, jeg må bare have et screenshot af hende lige sådan her. Det eneste, jeg synes... er sådan lidt urealistisk, det er, at de har sådan pænt store bryster, men det kan jo ikke rigtig gøre noget ved. Eller det er vel ikke urealistisk. Men ja, så kan de få noget mad derovre ved krydderifestivalen. Så tager vi lige derover til krydderifestivalen. Hvor er krydderifestivalen overhovedet? Wow, tænk jeg ikke engang havde tjekket det. Det er sådan lidt, okay. Lokal mad. Høst friske frugter og grøntsager. Du kan være heldig at finde en overraskelse. Hvor er det henne? Vandkvædet. Okay. Kan vi rejse til krydderifestivalen? Ja, sådan. Med Ariana Sunset og Grace. Vi kan måske også godt tage... Hvorfor kan vi ikke tage Daryl med? Nå. Ja, lad os bare tage afsted sådan os tre. Sådan. Okidoki. Nu kan jeg høre musikken, så bør vi være her. Jop, og hvor det regner. Er klubmødet i gang? Det har jeg altså ikke lige. Grace, Gemma, Ariana. Vi har egentlig ikke været her i, havde haft gang i sådan et klubmøde i lang tid. Men lad os lige afslutte det, fordi det er faktisk ikke meningen, vi skal have sådan et klubmøde her. Dang, der er mange mennesker her. Men ja, jeg tænker, der er også en karaoke bar. Nej, hvorfor skal det bare regne? Det synes jeg sådan lidt. Jeg tænker, Ariana og... to sekunder. Jeg bliver lige nødt til at tilføje dem i sådan en gruppe her. Sådan at de kan gå rundt sammen. Dubidub, sådan. Så tænker jeg lige, at i hvert fald Ariana, hun skal lige over og bestille noget mad her. Hvad kunne hun måske prøve? Det her, hvad er det? Krydderifestivalens karrikonkurrenceret. Oh yes. Prøv at deltage i den krydrede karriudfordring. Lad os prøve det sammen, sådan alle sammen. Oh my god, i regnvejr. Really? Oh my god, jeg glæder mig lidt. Oh my god.
Okay, jeg skifter også lige hendes tøj her. Sådan, det var lidt bedre. Hvad? Vil du prøve lykken og deltage i en duel mod mig på duelpladsen? Det vil jeg gerne. Oh my god, jeg ved ikke, det her er virkelig svært. Nej, ved I hvad, vi bliver lige her, og så kan vi måske have en duel. Oh my god, Ariana er ikke vant til at spise krydret mad, som krydderifestivalens kajudfordringsret. Men med lidt øvelse kan hun nemt lære at blive en ægte krydderihund, der med nemhed kan sluge selv den stærkeste bid. Ja, okay. Det samme har, sådan har slet Luna det også. Oh my god. Okay, det gad hun sgu ikke. Oh my god. Hvad hedder det nu? Hun kunne ikke gennemføre udfordringen. Hvorfor fik hun de penge der? Det er lidt mærkeligt faktisk. Men jeg tænker lidt... Ja. Oh, hun er sådan lidt... Ja, det er nok ikke helt rart at stå her. Ja, jeg tænker, skal vi lige gå rundt og kigge lidt her? Svampe. Vel, er det jordbærbusk? Okay, vi skal bare have jordbær. Husk, høst alle planter i nærheden, ja. Oh my god, Stella Luna klarede det! Crazy. Det er så sygt crazy. Men ja, lad os lige snakke lidt med hende. Hvad kan vi give hende i gave? Okay, vi kan ikke rigtig give hende så meget. Oh, dang, hun er sådan lidt, dang, hun er sådan lidt, hvad klor du på, okay. Hvem er det nu? Katrina Flex, okay, det er fordi hun er blevet gift med en eller anden, tror jeg. Men hun hedder egentlig Katrina Caliente. Lad os bare give hende kys i regnen. Hvad er det for en interaktion? Det skal jeg lige se. Det er samba. Wait, jeg er ikke lige klar til at se det. Okay, 2 sekunder. Okay. Lad os se, hvad det her er. Det er bare den normale kysinteraktion. Nå, nu flytter jeg. Nå. Jeg synes, de her to de er virkelig nuttede sammen. Nå. Må jeg spørge, om I ikke bare skal være venner? Er de ikke kærester? Det mener jeg, at de er. Jeg elsker bare det der musik, der kører i baggrunden. Yes! Happen or exactly. Hvad er det herovre? Det er noget andet ting. Yes, Charles! Baba, even they so. Så det er næsten, give blomster. Hvordan gør man det? Hvordan giver man hele blomster? Fini. Nå, nej. Så lad os lige se, hvad Ariana hun laver. Åh, hun står bare og kigger på dem. Oh my god, jeg er ret sikker på, at det er fordi hun er sådan ikke ked af det over, at hun ikke rigtig har nogen at tilbringe Valentine's Day med. Jeg tror, jeg er pænt sikker på det. Okay, hun er også lidt træt. Så det måske, så skulle hun måske lige, skulle måske bare til hjem. Det tænker jeg, hun skal. Så kan Stella Luna blive her. Jeg tænker også, det er ikke så fedt at stå her. Okay, nu kommer hun. Lad os tage en drink. Det tænker jeg, vi skal bestille drinks til gruppe. Lad os rubyr med flødis. Og så skal hun... passe sig selv. Træn færdighed. Hun skal male lidt. Og så går Stella Luna derovre. Okay, hun står og opfører sig sådan der, og hun bare står og råber med det. Okay, det kan være så løs. Ej, Stella Luna, det er meget glad, så vil du gå på date med mig.
Altså, vi kunne godt tage det over bagefter, men det tænker jeg, når vi lige skal. Mulla dorsa. Hvad for mig? Så lad os gå herhen sammen. Nå, okay, du sætter sig bare. Luke, Yara! Åh, det er mega nuttet, det her. Så sidder de bare her og snakker lidt. Jassen er bippet. Nibui. Okay, hvem er det, der lige satte en eller anden tilfældig? Susu. Og så er det, der spiller guitar. Guitar? Guitar. You talk of Melvoy? She's got a pun. Hun er søs søn. Du mener svejne. Ja, så sidder de bare lige og snakker lidt, og det hygger sig rigtig godt. Så lad os snakke. Nej, det tror jeg ikke. Ikke lige her. Jeg hader virkelig, når folk sidder i et eller andet sted, og bare sidder og æder hinanden. Det er så ubehageligt. Eller bare sådan står på et eller andet sted. Vi går over på karaokebaren og synger alene. Hvorfor gå her han sammen? Gå bare derhen, okay? Bare kom her. Og så tager vi hjem så. Hun kan da ikke bare flyve. Okay, der er hun. Okie dokie. Så lad os gå ind her. Og lad os... kan vi ikke synge sammen? Hvorfor er de... Oh wait, jeg er så forvirret. Lad os synge i aften bliver sjov. Den er god. Nej, nu er hun også flov. Okay. nej. Men jeg i hvert fald, de tager tilbage, og jeg tænker, at Grace hun skal overnatte, fordi at, det ved jeg ikke. Det tænker jeg bare. Hun skal tisse, og hun har opnået niveau 4 i malerifærdigheden. Okay, ved I hvad, jeg skifter lige hendes tøj igen, fordi jeg synes, det er lidt urealistisk. Sådan, og så kommer vi tilbage, og så har hun noget andet tøj på. Og hun står bare og maler stadig. Okidoki, du skal nok i seng. Ikke for noget, men ja, Stella Luna, hun kan lige hurtigt gå på toilettet. Og jeg fjerner lige det der humør, fordi det er sådan lidt... Nu er hun flyttende. Snak med Grace. Ja, ved du hvad, hun kan lige spørge Grace hurtigt først, om hun har lyst til at overnatte, fordi spillet ved jo egentlig ikke, hun skal overnatte. Sådan. Det vil hun gerne. Så kan hun skal lige gå på toilettet, inden du tisser i din bukser, ikke også? Jo, godt. Så kan hun, og Jana vil lige snakke lidt. Oh, so dark. Dang. Med Grace. Hun er mega Orbitani. Du fortæller hun bare en dramatisk historie. Arib, Mesplima. Oh my god. Jalorbarenka. Jeg kan godt lide, hun kom med, men hun stod bare ude i sidelinjen hele tiden. Og bare stod og glod på dem. Hun kunne ikke engang klare den der challenge, så jeg var sådan lidt synd for hende. Det synes jeg rent faktisk. Så sad de bare og snakker sammen. Himna Fazib. Ah. Fazik Fazur. Wait, er de stadig en gruppe? Jeg har slået dem. Jeg har brugt sådan en... Tribs. Iba. Snydekode, sådan at... de der plump-ups over deres hoveder og sådan noget går væk, og så er det bare sådan lidt, så ved jeg ikke, om de er grupper eller ej. Men ja, de går lige heroppe sammen. Jovi! Så går vi lige væk, og så lader jeg lige jer være alene lidt. Og ja, og Ariana, hun sidder bare og æder en sandwich her nedenunder sådan lidt. Ja, der er ikke så meget privatliv i det her hus, I know. Fordi der er bare sådan trappe, og så er der bare sådan gelænder her. Oh my god. Okay, det er ret vildt, faktisk. Oh my god.
Oh my god, ja. Han skriver lige fra, gør det med til stedet, jeg skal til at dyrke min fingre næste gang. Oh my god. Og så hænger der bare et billede af den lige der. Oh my god. Og så, ja, så giver jeg lige noget privat liv. Så kan vi lige gøre her til Ariana. Oh my god, hun kan synes bare høre alting. Hun ligger bare her i sin seng sådan lidt. Men ja. Så vender jeg bare tilbage, når det er morgen igen. Nu er det morgen igen, og hvad det nu, Grace, hun var lige op og gik på toilettet sådan ved 4-tiden eller sådan noget. Grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at jeg husker det som om, at den der ting med at overnatte, det er sådan noget, Sims ikke rigtig er så god til at finde ud af, hvordan er blevet, fordi jeg har i hvert fald oplevet meget til, at simmerne bare stået op, og så har de bare lavet alle mulige random ting, som er helt vildt urealistiske. Men ja, det her var faktisk ret realistisk, altså fordi hun gik tilbage op i seng, så ja. Tænk bare lige, jeg vil sige det. Jeg husker det bare som om, det var noget, der ikke fungerede så godt. Men ja. Tænker Ariana, hun står lige op, fordi det er hende, der har mest energi, vil jeg sige. Oh my god, hvor hun inspireret. Dang, og hun er ikke engang sulten, så kan hun bare male og male og male. Og så kan Stella Luna vel lige gå ned og nå, dejlig heldig dag. Først i hue. Nå. Første nat under dynen med en anden sim var altid en mindeværdig oplevelse. Nå, ja. Yeah. Men ja, så vil jeg lige noget æg med toast. Og så vil jeg så se, Grace, hun sover stadig. Men ja, vi skal helt sikkert have opgraderet der, fordi det er sådan, det er meget, meget lidt plads deroppe. Jeg blev nødt til at fjerne dynen, fordi ellers så kunne de seriøst ikke, de kunne ikke gøre noget. Og de blev også nødt til at gå nedenunder, for ligesom at sådan, hvad det nu, spørge. Så er den så står hun lige og laver noget mad. Og står bare og griner, imens hun laver mad. Det er sådan lidt, okay. Jeg skal bare lige have et screenshot af hende, fordi det er så cute, og der er ikke nok plads. Men ja, så må jeg gøre sådan her. Så er hun bare laver noget morgenmad. Og vi andre står og maler lidt. Dejligt hyggeligt. Oh, så skal Ariana på arbejde. Ja, det skal hun vel. Hun nåede engang, hvad er det? Hun nåede engang morgenmad. Vundet? Ja, hun opnåede nummer 2 inden for madlavning. Fedt. Og det regner stadig. Jeg skulle tro, det her var i England. Det kan det også godt være, det er. Okay, nu skal jeg være klar til, hun ikke tager en bid. Godt, det gør hun ikke. Så kan hun vel lige gå op og væk Grace. Og ja, hun er stadig flyttende. Det er sådan lidt underligt faktisk lidt. Men ja, så går vi bare lige ned og kalder til måltid. Okidoki. Så sidder de bare her og spiser lidt. Det virker meget hyggeligt faktisk. Men ja, det var alt for den her episode. Jeg håber virkelig, at I nød den. Jeg synes i hvert fald, at vi fik gjort en del. Vi fik tjent nogle penge, og Stella Luna fik plantet nogle flere ting, og kommet lidt længere med sin færdigheder og sådan noget. Kommet i gang med sådan noget blomsterdekoration og sådan noget. Det er meget fedt. Så ja, hvis I nød videoen, må I meget gerne huske at give en lille like og abonnere på min kanal for at blive en smuk, smuk rose. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Farvel alle mine smukke roser.